Er I klar til at komme ud og hygge? Ja, I matcher, det er rigtigt. Vil du også have sådan en t-shirt? Det er kun for de seje, ikke gutter? Ja, vi har det hele med. Vi skal ud og hygge os. Ja, det skal vi. Jeg har pakket, mens du har været på træne. Så har jeg lavet snobrødssteg, og jeg har pakket bilen med alle tingene. Og drikkevarer og drinks, så jeg kan drikke dig fuld. Må jeg få noget? Vi tager altså hul på sidste uge af sommerferien, og vi skal bare være herhjemme. Jeg har pakket altså noget mad, tæpper og nogle soveposer, og fik pakket det ud i bilen. Jeg ved ikke lige 100% hvor vi tager hen, men det finder vi ud af på vejen. Ind med tingene. Så var vi altså lige en tur i Harald Nyborg, hvor jeg så de her spyd og tænkte, at jeg ville lave et bål. En engangsgrill til nogle pølser, noget brænde til et bål, ud med alle drikkevarer og madvarerne. Snobrødsdejen skal også med. Jeg ved ikke, om vi får brug for det, men dyner og hovedpude kan man altid bruge. En lille tv-skærm. Så venter vi bare på, at far kommer hjem fra træning, så vi kan komme afsted. Er I klar til at komme ud og hygge?